Nu, i dag skal vi vise jer, hvordan man spiser en rigtig is. Eller faktisk er den ikke. Jeg skal lige spise færdig. Hej. Og det her, det er så isen. Og jeg tror, hvis det var, den gjorde sådan her. Hvad er det? Ja. Nu lyder til den næste. Næste. Er det sådan her, man spiser den? Vist forkert. Den her. Nej. Har I et bud på derhjemme, hvordan det er? Så skriv i kommentaren. Så skal du bare ringe. 40, 37, 57. Ikke lyt til ham. Vi har endelig fundet ud af, hvordan man gør. Og ved du hvad? Man tager faktisk den her, hvis I ikke vidste det hjemme, så tager man den her is op i munden her. Aha. Og så sutter man. Man kan også spise her. Og det var så også for i dag. Husk at like og subscribe. Ja. På den her kanal, og også på min, den hedder Jeppe. Nå? I skulle ikke høre til den røvhul. Det er røvhul. Men det var det sidste. Vi ses næste gang til den bedste video ever. Hej.